Det er en fed, fed måde, hvor vi er kreative. Vi er nørdede på den super seje måde, ikke? Der er ikke noget bedre, end når jeg møder en gæst, og han kommer hen og siger, åh, er det jeg set egen honning? Er det virkelig ikke, eller stadig? Og du kan bare se den der entusiasme, den lyser ud af øjnene på dem, ikke? At de har fået noget, som er fuldstændig unikt. De har ikke fået noget, som vi har købt os til på nogen måder, eller betalt os fra den vej rundt. De har fået en del af vores hjerte, vores sjæl og vores charme, ikke?